Hej så. Jeg kunne ikke holde ud at være deroppe i det samme hus. Jeg kom hjem igen. Det er bare mig, der tramper rundt ovenpå. Hej, Mika. Hej, Iben. Hej, Sten. Hej. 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 Hej, Iben. Nå. Og du er? Jeg er Franks læge. Tidligere læge. Ja. Vi har lige haft en patient her, som jeg lige måtte tilse. Gud. Ja, det er sket med Jacob. Jamen, det er han der sgu. Han har fået lidt rigeligt, kan man sige. Ja, for fanden. Han var meget rolig, altså. Hvad er det der? Det var noget. Det er Jacob, det er sådan noget sukkersyge, insulin. Prøv at høre, vi skal lige have noget helt på ring. I hvert fald så slutter den her fest her lige nu. Kan vi blive... Du skal lige gå ud og betale for taxaen. Jeg tog en taxa op fra Røgvik. Den holder du ude og tigger på omkring 1700. Hey, det skal vi se. Vi tager den sten. Vi skal på Rio Bravo. Vi kører bare videre. Ja, hej. Hej. Du kan sagtens tage med på Rio Bravo. Hej, Iben. Hej. Vi ses. Ja. Og det sommerhus, det var bare lort. Eller hvad? Er Mia stadig klar? Jeg skal lige spørge om en enkelt ting. Jeg tror, jeg er fuldkommen idiot. Hvad fanden i helvede er det, jeg sidder og laver? I sidder og skyder jer i armen med et eller andet lort, så snart man vender ryggen til. Ved du hvad, Frank? Jeg synes, du skal hanke op i din kammerat, og så synes jeg, du skal se at komme ud fra. Det synes jeg er en god idé. Ja, okay. Ja, en god plan, du har lagt, skat. Hvor går hovedet? Hvor sidder det henne? Så, Jacob. Ved du hvad? Hvad fanden er meningen, altså? Man vender ryggen til i hvad? Halvanden timer, og så sidder du fandme og tager hårde stoffer nede i slykkelstuen? Hvad fanden? Du tror jo, jeg er idiot. Insulin, mand. Så ser man sgu da ikke sådan der ud. Jo, det kan man faktisk. Hvad fanden er det for noget? Tak for jer. Hvad er det, jeg har taget? Vi ses. Hvad er det? Hvordan var sommerhuset? Luk røven. Bøllen står der endnu. Han er helt til grin. Hej. Hej, baby. Hvad er det her? Hvis er det? Det er ikke min. Det er ikke din? Nej, det er ikke min serie. Frank! Hva? Frank, kom lige tilbage her et øjeblik. Hvad laver din pornofilm op på min stedatters værelse? Ja, helt ærligt. Nå ja. Jamen det er fordi, at... Er det din pornofilm, eller er det ikke din pornofilm? Svar lige, Frank. Er det? Jamen det er min. Ja, det er Franks. Okay. Så vil jeg gerne vide, hvad den laver op på Idas værelse. På Idas værelse, siddende i DVD'en. Jamen, Iben, det er fordi, at jeg er ved at få tjekket mit sædtal. Og så har jeg fået besked på, at jeg skal holde en hjemmeprøve. Porno kommer ikke inden for de her døre. Nix. I det her hus. Jeg vil ikke have det. Nix. Under nogen omstændigheder. Ingen også vil have det. Og jeg er fuldstændig ligeglad med, om det er på film, eller om man hører det i radioen, eller hvad det kan være. Jeg vil ikke have det. Oh, nej. Det er det mest kvindeundertrykkende fænomen overhovedet. Helvede, Frank. Hvor må jeg sove den her? Fordi jeg skal altså lave en til. Nu vil jeg ikke være med i samtalen mere. Tak. Kasper, der er knaldet nævnesvag. Har du været sammen med en evnesvag? Kasper, har du været sammen med en evnesvag? Ja, jeg har været sammen med en evnesvag, men det var før dig. Ja, det er sgu da fuldstændig ligegyldigt, hvornår det har været. Fy for satan altså, du tænker fandme altid kun med pikken, du gør. Hvor er det ulækkert. Ja. Er hvad, man slikker alfabetet? Nej, altså, hvor er det sgu, det er da... Ja, det er en lille smule halvklam, men... Bøj, det er da noget af det mest uromantiske, jeg nogensinde har hørt. Gør du virkelig det? Det er noget, Kasper har lært Frank. Fordi han selv bruger det. Undskyld. Ja, jeg kunne også godt selv have fået idéen. Ved du hvad, fister? Jeg bryder mig faktisk ikke om, at du skal snakke med Frank eller med nogen som helst andre for den sags skyld om vores sexliv. Hvad fanden vil du da ind? Gjorde jeg faktisk ikke, men jeg vil bede dig. Hvordan fanden i helvede skulle Frank så vide, hvad du gør med Jeg ved ikke, hvorfor at Frank synes, at... Du synes, jeg er skide ulækker. Jeg gider ikke at have det. Jeg har lov at sige det. Nej, du må overhovedet ikke. Så har du knippet en evnesvag, og så slikker du alfabet, din idiot. Hey. Er du Irma? Ja, du skal købe bind og tamponer med til mig. Jeg er simpelthen, altså, jeg er blevet som en stukket gris. Altså, jo, jeg har simpelthen så meget menstruation, og jeg har fået... Jeg ved ikke, hvad der er galt. Måske jeg skal ringe til lægen, men jeg har fået sådan noget udfløj, der bare... Det ligner hytteost, og så stinker det af fiskeforretning. Jeg ved ikke, det klør og klør. Jeg ligner et stykke råt kød. Måske du skal købe sådan noget kandesten med, hvis du kommer forbi. Hej, Iben. Vil du være gider du godt lige sige, når du er her? Hva? Ja, du kan godt lige sige hej, Iben, når du ankommer, Frank. Altså det er så typisk dig, du er sådan duer lort. Nej, jeg nåede simpelthen ikke at give mig til kende, Iben. Helt stærkt. Undskyld, hvad laver den her seddel i dine bukser? Jeg vil knalde dig, og så dit telefonnummer. Jamen, det er ikke min. Undskyld, det er dit telefonnummer, Frank. Jamen, det er altså ikke min håndskrift. Må jeg se den? Vil du godt fortælle, hvad det er? Nej, det er nemlig ikke Franks håndskrift, for det er din, Kasper. Det er din håndskrift, skat. Må jeg lov at se det?
Hvad? Prøv lige at høre, det er din håndskrift, som om jeg kunne genkende det der grimme hjerte, du altid tegner, som ligner en røv, når man vender det på hovedet. Hvad fanden tror du, jeg er, mand? Finish now. Almost finish. Hej, Iben. Hvad fanden i helvede laver du, Frank? Nå... Du står og køber blonde undertøj med en trejpige. Ja, ja. Men det er ikke, hvad du tror, det er. Ej, for det hold op. Det er sgu da århundredes mest lamme forklaring. En ting er, at du knalder ud om, at du knalder med en trejpige, men du tager en med i Føtex og køber undertøj. Ej. Det er kraftedeme langt ud der. Iben. Så jeg kommer herned og køber mine grøntsager, og så ser jeg dig, dit svin. Iben. Og ved du, hvad jeg gør nu? Nej. Nu betaler jeg for min vare, og så kører jeg lige ned til Mia i tilforretning, og så får jeg mig en god pigesnak med hende. Nej. Jo, Iben. Det kan du fandme tro, jeg gør. Det gør du ikke. Problem, Mr. Frank? Ja, du kan satnede mig tro, at han har et problem, du. Jamen, så fortæller jeg dig bare, Kasper, at du er sammen med Tim Christensen. Ved du hvad? Altså, det er jo 100 år siden, og det var før, jeg havde mødt Kasper, og det der, det... Ja, det tror jeg, han er ligeglad med dig. Fy for satan. Ja, fy for satan selv. Hej. Hej, hej. Hej. Hej, Christensen. Prøv lige at kigge her en gang. Hvad dag er det i dag? Hvad dag er det i dag? Fredag. Det er fredag. Godt. Er der taget en p-pille på fredag? Nej, det er der ikke. Du mangler at tage en p-pille på fredag, og det vil sige, at lige pludselig, så står jeg og skal passe ind ud bare, og det gider jeg bare ikke. Jeg har forklaret dig 1000 gange, at jeg tog den, jeg manglede i går, den tog jeg i morges. Og jeg forklarer dig en gang til, at i dag er det fredag, og så tager man pillen, hvor der står fredag. Hvordan er du pludselig blevet så fantastisk klog her, medicinstuderende, hva'? Du ved ikke en skid, mand. Du er kraftedeme med mig så dum som vådt pap. Ja, det må jeg være, siden vi to stadigvæk er sammen. Vil du have sød til at tage den fucking pille? Nej, jeg ved dig. Du kører ingen steder, før den pille er taget. Ej, hvor er du sted? Vil du have sød til at den pille? Jeg vil ikke tage den pille. Vi kører ikke sammen. Du kører ikke, Frank. Tag den pille. Prøv at høre her. Tag den skide pille. Hvis jeg tager den pille, holder du så din kæft? Selvfølgelig. Holder du kæft hele weekenden? Gør du? Ja, jeg er startet. Det skulle tage en p-sprøjt, ligesom Eskimo-kvinderne i dem. Så skal man slet ikke tænke på pillerne eller noget som helst. Den var et halvt år. Det skal ikke have løgn. Jeg ved ikke med dig, Mia, men jeg gider simpelthen ikke at køre med de to p-koder her. Jeg kører selv. Iben, det var bare en joke. To fucking idioter. Hej. Hej, savnet os. Hej så. Hej. Vi skal bare lige aflevere nøglerne til Frank, fordi du glemte noget på mit tæppe. Hvad handler det her om? Vi var ude at bade. Det er ikke, vi var bare ude at bade med mig. Chip, Britney, tror jeg, din taletid er opbrugt. Britney? Så vil I ikke ud og bade med os, men så når der kommer to børn forbi, prøv, så vil Frank, I gerne ud med dem. Prøv, så vil I gerne ud med dem og smide badebukserne også oven i købet. Bad bare røv sammen med de små børn. Det har jeg ikke gjort. Det kan man godt finde ud af. Det har jeg ikke gjort. Er det ikke rigtigt, Kira? Jo, men der er slet ikke nogen af jer. Altså, Frank, det er fordi, han sagde, at badebukser var forkert på. Så har I været ude og bade nøgne alle sammen? Nej, overhovedet ikke. Det må du endelig ikke tro. Det er derfor, du så brænder dig, Frank. Nej, prøv at høre her. Jeg må endelig tro. Nej, skat. Ved du hvad, Frank? Stop et øjeblik. Jeg synes, vi har fået dårlige forklaringer nok her. Hvad er det? Hvad tænker du på at bringe din kæreste i så ydmygende en situation som det her? Du har simpelthen stået og blottet over for nogle små børn, og så gider du, og du fortæller ikke engang om det. Ved du hvad det er? Det er simpelthen så uærligt. Det er snyd af det. Du er sådan en snyder. Ja. Jeg er da vist ikke den eneste, der er uærlig her, Iben. Hvad snakker du om? Jeg fandt din p-bil i bunden af bilen i går. Hvad snakker du om? Ja, jeg har fundet den her bilen. Jeg håber, jeg er kraftedet med løgn. Har du spyttet ud? Hvor du spyttet p-bilen ud? Fanden, har du ikke sagt det til mig før, helt ærligt? Hvad? Hvorfor siger du ikke sådan noget til mig? Nu har jeg lige knippet en eller anden. Ved du hvad? Du er sgu idiot. Ved du hvad? Nu tror jeg simpelthen, at festen stopper her. Og så pakker vi vores ting, og så tager vi hjem. Jeg har ikke meget tid. Nej, vi spurgte også med det samme, ja, så det er godt. Hej med. Hej. Hej, Iben. Hej. Hej, Sofie. Hej, Iben. Men jeg skulle bare lige aflevere det der og så sige, at... Hvad laver I to? Hvad? Vi har været ude og snakke om langt fra Las Vegas. Ja. Nå. Okay. Du skal måske være med i langt fra Las Vegas. Ja. Nå. Hvad skal du spille? Jeg skal spille Sofie Storgårds rolle. Ja, Liva, ikke? Nej, du skal spille Sofie Storgårds. Nå. Ja. Okay. Ja. Jeg tror, der er noget misforstået der. Og det kan godt være mig, jeg snakker forkert, men det er rigtigt, Sofie Storgårds rolle der. Hvor dum er det lige, I tror, jeg er, hva'? Iben,
Hvad fanden i helvede har du gang i? Nej, hvad fanden i helvede har du gang i, spørger dig? Nu. Så holder vi kunstpause her, og hvad gør du så? Du ligger og hugger i lillepære, eller hvad? Lisbeth. Hvad fanden er det med dig, mand? Du går rundt med hovedet op i røven, gør du. Knaller de to? Nej. Nej, jeg prøver at spørge igen. Nej. Knaller de to med hinanden? Svar ærligt. Jeg kan ikke vide, hvad de laver.